Voksne anbefales at spise 600 gram frugt og grønt om dagen, og børn under 10 år bør spise 400 gram om dagen. Christian Hovmand er kok, og han viser, hvordan vi kan supplere alle dagens måltider med grøntsager, og han får hjælp fra sin datter Andrea. Sådan. Især når det gælder grøntsager, så tror mange, at man skal spise det hele til aftensmad. Og hvis vi prøver at samle alle grøntsagerne her til et måltid, så bliver det en temmelig uoverkommelig portion. Og i stedet så er det meget mere overkommeligt at fordele det over mange portioner i løbet af dagen. Sådan så der er noget til om morgenen, i løbet af formiddagen, til frokost og om eftermiddagen. De små kan rigtig godt lide at få noget sent på eftermiddagen og gerne op til aftensmåltidet. Og så er der noget til aftensmaden. Og så kan de store børn og de voksne godt nå at spise et måltid med nogle frugt og grønt sent om aftenen. Der er rigtig mange børnefamilier, der har god erfaring med at servere grøntsager sent om eftermiddagen op til aftensmåltidet. Så det er et rigtig godt sted at starte. Det er en rigtig god idé at starte sit grøntsagsforbrug allerede om morgenen. Det er der ikke tradition for i den danske måltidskultur, men i for eksempel den tyrkiske måltidstradition, der serverer man skiver af peberfrugter, agurker og tomater på morgenbordet. Det kan vi sagtens lade os inspirere af. Om morgenen virker det godt at vælge grøntsager, som er saftige, men mild smag, og som man kan spise rå. Hvis man spiser brødmad om morgenen, kan man sagtens spise grøntsager til. Så hvis man spiser morgenmad med mælk på om morgenen, så er det dejligt at få en snack, når man er færdig med sin havregryn. Enten inde ved bordet, eller mens man tager tøj og sko på, eller på vej til børnehave eller skole. Eller arbejde. Eller arbejde. Hvis vi får lavet for meget, så spiser vi det lige før aftensmaden, eller til aftensmaden, eller gemmer det til frokostdagen efter. Det er med på. Ja, det var en